Sony Ericsson Xperia Neo, det er den her, og det er en af de nyheder, som der er blevet præsenteret på Mobile World Congress i år. Da jeg har talt i klassisk forstand om en Android-telefon, som vi har set så mange gange før, men det viser sig faktisk ved Sony Ericssons nyeste produktline-up her, at de har lavet nogle ret gode tilpasninger i Android-systemet. Blandt andet er der ikke længere op og ned i menuen her, det er fra side til side. Og som det også ses, så har man sådan en god fornemmelse af, at tingene de bare spiller og kører. Prøv at mærke, når jeg holder her, hvordan er tingene de hurtigt på en smart måde glider rundt, og skraldespanden lukker, når man smider det ud. Det synes jeg er virkelig, virkelig cool feature, at man på den måde gør lidt ekstra ud af finishen på produkterne. Og ellers der kommer det her produkt her med en ret super fed skærm, et såkaldt reality display med Sonys mobil Bravia Engine, som også kendes fra deres fladskærmstv, som så ifølge Sony Ericsson skulle give et forrygende godt billede. Vi har været rundt og se på Sony Ericssons forskellige produkter her i dag, og må konstatere, at det, der springer i øjnene, er, at der er blevet gjort lidt mere ud af det, end det, som vi så sidste år, da de for eksempel kom med Vivas på Symbian-systemet. Det lader til, at Android nu efterhånden har givet Sony Ericsson nogle af de muligheder, som de blandt andet har manglet på den første udgave af Xperia, den der hedder Xperia X10.